Velkommen til Svane og Mühlenberg, vores ugentlige politiske magasin her på kanalen. Vi har to emner på programmet i dag. Ja, vi skal først snakke om, hvad der sker politisk efter terrorangrebet i København her i weekenden, som kostede to mennesker livet. Finn Nørgaard og Dan Uzan. Og den dræbte. Og ja. Også den dræbte formodet gerningsmand Omar El-Hussein. Hvordan påvirker det inde på Christiansborg? Og så skal vi tale om en politisk genopstandelse, nemlig Naser Khader, som ikke har været helt væk fra debatten, men som er tilbage i dansk politik, stiller op til næste folketingsvalg. Men først til det vigtigste. Ja, fordi når der sker sådan et terrorangreb, så går Christiansborg jo af mange grunde i højeste beredskab. Det skal regeringen og sikkerhedsvalget og den slags selvfølgelig gøre. Men det er jo et ufatteligt omtåligt emne. Vi er lige i en prævalgkamp. Udlændingsspørgsmål, terror. Det er her, hvor alle partier kigger over mod DF og tænker, åh gud, nu bliver de større igen. Og hvad skal vi gøre? Samtidig så har regeringen jo et stykke tid siddet og forberedt et indgreb efter terrorangrebet i Paris på Charlie Hebdo. Og det var faktisk næsten færdigt her til weekenden. Men det skal nok lige skrives igennem. Ja, og der er nogle interne udfordringer i regeringen, fordi Socialdemokraterne er sådan set meget enige og meget bag Helle Thorning-Schmidt på det her emne. Det er nok her, man kan sige, at hun er allerstærkest. Der er ingen slinger i valsen, og mens de radikale jo har kvæg deres politiske baggrund nogle betænkeligheder med yderligere stramninger. Så der er en intern uenighed. Men samtidig ved regeringen også godt, hvis ikke de kan modsvare det, der kommer fra Dansk Folkeparti. De kan aldrig overtrumfe dem, men de skal sådan nogenlunde kunne spille lige op med dem. Ja, det er jo noget med at lægge sig et eller andet sted på, nogen vil kalde det sådan fornuftens middelvej, fordi der er jo ikke nogen, der ønsker, at vi politisk kommer til at tage, hvad kan man sige, beslutninger, som alene er bundet op på følelsesladet her nu ting omvendt, så er der altså heller ikke nogen, der kan stå på mål for at, hvad kan man sige, at sige rolig nu. Nej. Altså, fordi nu er det jo sket, det som mange nok forventede ville komme på et tidspunkt, men som jo også, så var rigtig mange, der sagde, det virkede helt uvirkeligt, at det så kom, selvom man havde forventet det, og det virker jo også lidt omsonst. Det er i hvert fald spekuleret på, inden vi skulle sidde her og tale om det, at i det hele taget, det der med at tale om, hvordan har de så håndteret det, og hvordan, altså det er næsten for alvorligt til at proppe ind i sådan en ramme af hvad kan man sige, almindeligt politisk spil, men omvendt kan det jo ikke ses fuldstændig frit af den, af den sammenhæng, det kommer i. Altså, et hver begivenhed i virkeligheden kalder på politiske reaktioner. Derfor må vi selvfølgelig også kigge på de politiske reaktioner, der kommer. Jeg er meget enig. Altså, allerede her søndag talte vi jo om på redaktionen, jamen hvad kommer det her til at betyde for eventuel valgudskrivelse eller noget, hvor man siger, det kan vi slet ikke sige noget om endnu. Altså, en statsminister sidder ikke og både skal håndtere sådan en situation og sige, så udskriver jeg valg i morgen. Altså tanken er altid et eller andet sted i hovedet på hende eller på nogle af hendes rådgiver, men det er en anden situation, og om det er til gavn for den ene eller den anden, det er alt for tidligt at sige noget om endnu. Ja, det vil også være voldsomt kynisk at betragte alene ud fra det synspunkt. En statsminister skal selvfølgelig, ligesom alle mulige andre ledende politikere, udvise lederskab, og det man må konstatere er, at Helle Thorning-Schmidt, i hvert fald fra alle sider, er blevet rost for, også af sine politiske modstandere. Ja. Selv Pia Kjærsgaard, mener jeg, har udtalt, at hun faktisk synes, at Helle Thorning-Schmidt har håndteret det her, den her situation, har adresseret den her situation overfor befolkningen på en ansvarlig og ordentlig måde. Og det er jo også det, som man i sådan en situation har en statsminister til. Ja, hun var jo ude allerede lørdag aften ved Krudttønden. Det afholdt jo ikke, at der var jo nogle folk i og omkring, især partiet Venstre, tidlige ansatte og sådan noget, som begyndte med, er der ikke nogen ledelse i det her land på de sociale medier. Det vil nok altid køre. Det, der begynder at komme nu,
Og det er også sådan set meget forventeligt, det er jo, nu begynder der at komme de kritiske røster. Har politiets efterretningstjeneste gjort det godt nok? Har de taget de advarsler, de har fået om, at Omar al-Hussein udviste radikaliseringstendenser i fængslet? Har de taget det alvorligt nok? Det vil komme nu. Hvorfor har synagogen i Krystalgade i Indre København ikke været bedre beskyttet, når man vidste, der havde været et angreb i Paris, som netop både handler om ytringsfrihed, men i høj grad også om jøder, fordi, lad os sige det sådan, vi er jo i denne her sag en filial af Mellemøsten. Ja, og så, kan man sige, at dels er der jo det her at adressere spørgsmål om, hvorvidt det er håndteret på den rigtige måde af myndighederne, om det har været forberedt godt nok. Altså man kan ikke sige, at truslen ikke har været latent. Det har den jo været i over et årti. Så selvfølgelig skal man kigge på, om var det så også, var vi der så klar myndighedsmæssigt i det øjeblik, at det så slog ned. En anden ting er det, som vi allerede i dag ser, i hvert fald her onsdag, ser i Jyllandsposten, en kronik fra de fire borgerlige partiledere, som jo forsøger at sige, hvad er det så, der skal til, og de mener, der er en masse ting, der skal til for at styrke politiets muligheder. Og det er jo, man kan sige, på mange måder en fair betragtning. De vælger en kronik i Jyllandsposten, fordi de gerne vil fortælle befolkningen, Jyllandspostens læsere, hvad de godt kunne tænke sig at gøre. Men når man så læser igennem, hvad det er, de siger, så må man jo bare fastslå, at det er ikke noget, der består ikke testen. Altså det vil ikke give mening af nogen sag. Skal jeg lige læse dem højt? Ja, prøv at tage de fem punkter. Ja, de nødvendige ressourcer til politi og efterretningsvæsen. Selv ikke ind. Bedre udstyr og træning. Bedre samarbejde mellem myndighederne. Brug af moderne teknologi til bekæmpelse af terrorisme. Og så har det til sidst det, som jo faktisk er det nye antiradikaliseringsindsats i fængslerne. Her konstaterer de, der er et problem, men de kommer ikke med nogen løsning. De siger, det mest konkrete, der kommer, det er, at der må gribes mere håndfast ind. Man må også bare slå fast, der står jo ikke nogen over på den anden side og siger, at vi skal have gammeldags teknologi og dårligere udstyr til politiet. Så det er jo en kronik, som er et forsøg på at vise handling og handlekraft, og man gerne vil gøre noget, men jo også er, for at sige det mildt, åbne døre, der baller os ind med ben for os, fordi der er ikke nogen, og slet ikke i regeringspartierne, som ikke vil kunne skrive under på alt det her med det samme. Der er selvfølgelig nogle diskussioner, men det, så det handler alene om at vise, at hvem kommer først med de konkrete ting. Præcis. Og er der noget, de gerne vil stå for på den borgerlige side, så er det, de gerne vil forsøge at sætte sig i scenen som endnu hårdere og endnu mere på politiets side end de andre. Den er måske svær i den her omgang. Ja, men det ved de næsten også, at, altså ikke på politiets side, der må man sige, der er trumfen vel taget af vores justitsminister, Mette Frederiksen. Hun har dog trukket lidt i land, men hun sagde faktisk på et tidspunkt, der var ingen bagkant på, hvad man kunne gøre her. Vi forventer regeringens udspil i løbet, det kan være i denne her uge, det kommer allerede i morgen, torsdag. Og det er så godt som klar. Det de vil, det er jo, de siger jo også, altså den her kronik er jo også et spørgsmål at sige, vi i blå blok, vi er enige, prøv nu at se over hos de andre, og se nu, de har jo de her blødsødende radikale med. Ja, vi må bare sige, på det her emne, der bliver radikale altså kørt over, og det er det bedre hver evig eneste gang. Og plus, at man skal også huske, at Enhedslisten er noget andet, end Enhedslisten var engang. Altså Enhedslisten er faktisk også meget tydelig omkring at være på politiets side i alt det her. Vi kan forvente, som du siger, der kommer et udspil meget, meget hurtigt, og i det øjeblik, det kommer, og det er også det, som det her kronikken er en reaktion på, det er regeringen, der har serveretten på det her område, og det frustrerer selvfølgelig de borgerlige, som måske lige netop her havde troet, at det var deres hjemmebane. Ja. Ikke terrorangreb og det slags, men altså det her med at støtte op omkring politiet og en stærkere og mere håndfast indsats over for radikaliserede. Så går vi over til et andet emne. Det er Naser Khader, som vender tilbage til dansk politik. Han er simpelthen et emne. Han er et emne. Mm. Han er jo simpelthen den lille trold, der altid dukker op. Naser Khader startede som radikal, sprang ud og stiftede ny alliance, som blev til liberal alliance, som han så gik ud af. Det var en stor, først så var det jo sådan set en stor politisk gerning, og så blev det en stor politisk farse.
Så bliver han konservativ, røg ud i dag, og han sådan set reetableret sig, arbejder på Hudson Institute i Washington, og er medvært på programmet Arabiske Stemmer, bliver brugt som kommentator i forhold til Mellemøsten, hvor han jo kommer fra. Han er født i Syrien af en syrisk mor og en palæstinensisk far. Og så er han også, han er faktisk også blevet teolog her, mens han har været ude. Så det bliver en ny Naser Khader, der kommer ind denne gang. Og det der er med Naser Khader, er jo, at han er en stor politisk sinuskurve. Det går op og det går ned. Han røg ud af Folketinget ved seneste folketingsvalg, fik under 2.000 stemmer, hvilket jo var en gigantisk losing, fordi der var en gang, særligt dengang, vi havde Mohammed-krise helt tæt på, altså tilbage i 2006, hvor at Naser Khader stadigvæk var radikal, det var inden en ny alliance var etableret, og han var ligesom blevet hævet ind af Anders Fogh Rasmussen, som sådan den, ham der ligesom kunne hjælpe til at få Danmark på sporet. Naser Khader kunne på det tidspunkt ikke gå på strøget, uden at blive hyldet. Til gengæld kunne han gå på vandet. Ja, han kunne gå på vandet, han kunne ikke gå på strøget, fordi folk hele tiden skulle hen og have hans autograf og fotografere sammen med ham. Det var faktisk inden selfie-bølgen for alvor tog fart. Han var måske den, der breakede selfie-bølgen i Danmark. Alle var vilde med Naser Khader, og så lige pludselig faldt han jo ned, fordi han ikke kunne forklare Liberal Alliance blev det så til skattepolitik, og det hele blev en farse, og det gik op i hat og briller, og et skænderi for åben skærm med Henrik Fortrup fra Se og Hør, og alt det der, som alle kan huske. Nu vender han tilbage, og det interessante er jo, Elisabeth, du interviewede jo Naser, et som til vanligt, utroligt godt interview, du skrev, men hvor han jo sagde fuldstændig firkantet, jeg er færdig med det der politik. Fuldstændig. Nu skulle han noget andet. Du tog fejl. Igen tog jeg fejl. Jeg har også dementeret det. Du løg for læserne. Jeg løg for læserne. Jeg lavede interviewet med ham i Washington, hvor jeg besøgte ham. Og han var fuldstændig færdig. Jeg tror, at der er flere forklaringer på det. Dels så har han levet et liv de seneste par år, hvor han har været i Washington 14 dage og så hjemme. Han har to børn her i Danmark. Og han har været weekendfar, og det kan i sig selv være bøvlet, men når det hedder Washington, Amager, så er det lidt mere bøvlet. Ja, ikke? Det er det ene. Og det andet er selvfølgelig, han er jo et politisk dyr. Han var, og de konservative, altså man kan sige, sagen var også, at pladsen kom til ham. Ikke? Men altså tanken har været født i ham, at han ville gøre noget i politik igen. Og mene noget igen. Den har jo ligget der et stykke tid. Selvfølgelig har den det, og så må man sige, at det kommer som en gave til de konservative, som har brug for en profil, som kan trække nogle overskrifter, fordi det kan Søren Pape Poulsen sandt for tiden ikke prale af at kunne, endnu i hvert fald. Og så selvfølgelig, det, jeg tror ikke, at det er på grund af angrebet i weekenden, at han stiller op. Nej. Men det er klart, at han har en profil på lige præcis det område, hvor han bliver lyttet til, både som du var inde på, som ekspert på mellemøstforhold, men jo egentlig også på som integrationspolitiker. Ja. Altså integrationspolitikken har ligesom været der, hvor han har spillet en rolle, og der kan han klart give de konservative og de borgerlige en stærk platform. Så, og efter Mohammed-krisen, var, må man sige, der kom han jo virkelig også ind på den værdipolitiske scene. Altså, vi kender jo Naser Khader. Der, hvor han er stærk, der er han utrolig stærk. Der, hvor han er svag, der er han Gud også utrolig svag. Altså, der er ikke noget. Men de konservative, når Lene Espersen er gået ud, Per Stig Møller, han går ud. Så det vil sige, på og Tom Behnke går ud. Det er jo derfor, der har givet plads til Naser Khader. Så hele den del, som både er den hårde retspolitik og værdipolitikken og udenrigspolitikken, der mangler de jo i den grad en stemme, som Naser Khader kan gå ind og tage. Det er det 6. mandat. Ja, og skal vi ikke sige, at det skal gå meget galt for, at Naser Khader ikke bliver... Vi siger, hvis ikke Naser Khader bliver valgt, så bliver Maja Mercado heller ikke valgt. Så lad os bare slutte af for den her gang ved at sige, at velkommen tilbage til Naser Khader. Han bliver en figur igen, vi skal forholde os til, også politisk. Det tror jeg. Det var vist alt for Svane og Mühlenberg for den her gang. Tak fordi I kiggede med.